Mit navn er Annemette Monli, og jeg kommer fra NMAP. Jeg har været før der i NCC i 7 år, hvor jeg er 5 af dem som bæredygtighedschef i Danmark. Jeg er arkitekt af uddannelse og har arbejdet både i USA og herhjemme på tegnestue, inden jeg kom til NCC. NMAP, jeg kommer til at gøre det her ret hurtigt, fordi jeg vil egentlig meget gerne hen til det, jeg synes er allermest spændende. Det kommer til sidst, og jeg ved godt, der er sådan lige sådan noget kommunikationsmæssigt her på, inden jeg starter med dem, det gør jeg så ikke. NMAP startede med som 2 mand i en kælder ude i Sjællandlund, og er i dag Nordens største ejendomsudvikler med 11 kontorer i 9 lande. Og har jo specialiseret sig i både nybyg, i nogle koncepter, som indbygger, hvad skal man sige, sådan vertikal forbindelse mellem investor hen ned til beboerne i byggeriet ved at lave nogle stærke sociale fællesskaber. Vi har blandt andet nogle viseværter i mange af de her koncepter, som både er inden for living og friplejehjem og seniorboliger, og så har vi nogle kontorbyggerier, koncepter og en stor sektor inden for logistikcentre, og så har vi også i stigende grad andre segmenter, som både storcentre, men også byudvikling. Og som sagt, så er den her social profil ret vigtig, men det er de andre bæredygtighedsparametre også. Og NMAP har simpelthen en ambition om at simpelthen forbedre det byggede element og styrke folks liv igennem det. Det, der jo er interessant ved det er jo, at de her planetære grænser bliver jo i stigende grad rigtig, rigtig vigtige for os også at kunne overholde, så de overskridelser er noget, der fylder meget i vores bevidsthed. Og det, der er jo interessant, nu er de blevet vist, men det er jo den her omkring, kan man vide, den her med climate change her, som ligger her, men den, der handler om novel entities, som jo er blandt andet kemikalier og skadelige stoffer, fylder jo med al tydelighed rigtig meget, så det er jo noget, som vi begynder at skulle forholde os mere, hvad skal man sige, action-based også til. Vi NMAP er startet med at sætte en ambition om at blive det, der hedder, klimaneutral på hele vores portfolio i forhold til CO2. Og det er jo en ambition, som er sat ud velvidende, at hvis vi sætter barren højt, så kan det godt være, at vi ikke når det helt op, men det har været noget, som har været brugt til at få hele organisationen til at arbejde meget, meget seriøst med det, og det gør de faktisk. Der er en stor afdeling derinde, som simpelthen sidder og kigger på, hvad er det for nogle emissioner og handlinger, som skal følge hinanden fremadrettet. Jeg tager lige min øring af her. Så ligger der også en ambition om noget certificering, både på nybyg, men også at vi forbereder alt vores eksisterende byggeri. Vi har over 300 byggerier, som vi drifter og vedligeholder også, skal forberedes til en use-certificering, inden det bliver solgt. Og en anden del af det her, det handler jo så om data, fordi en ting er at have ambitioner, men det her med at få lavet datagrundlaget til at kunne navigere i det, er ret afgørende. Og den her pyramide, den viser, hvordan data, hvad skal man sige, en samling starter hernede på produktniveau, og så skal man bruge noget af det til at opnå nogle af de her certificeringer. De certificeringer er ret vigtige i forhold til vores investorer. Vi bruger blandt andet noget, der hedder GRESB, som er sådan en rating, som vores investorer kigger på for at vurdere, om NMAP er noget, man gider kaste penge efter eller ej. Man kan sige meget om certificeringerne hernede. De er jo nogle redskaber, man bruger til at komme ud i alle hjørner med. Men det, der er vigtigt, det er jo det, man fylder i dem. Altså, hvad er det, ambitionerne er, og hvad er det, man ønsker at opnå med dem. Jeg har taget et par eksempler med her, som har det til fælles, at fællesskaber er omdrejningspunktet for dem. Det ene, det er det, der hedder Agora-haverne, som er nogle seniorboligfællesskaber for folk, der er mellem 60-75 år. Og de er bygget af en samarbejdspartner, vi har, der hedder Tetris AS, som er rigtig dygtig til det. Og de er opbygget omkring sådan et agora her, altså sådan et gårdmiljø overdækket, hvor de her boliger så ligger rundt omkring. Og der er sådan en social visevært, som vi har i stort set alle vores de her living-koncepter, vi har. Det gælder både studerende og familie, boliger, men også til de her seniorboliger her. Så de er med til at arrangere alle mulige klubber. Der er nogle ølklubber, der er petangklubber, der er strikkeklubber, der er alle mulige ting, som man sikrer, at beboerne har et rigtig spændende og sjovt liv her. Og det er træbyggeri og ligger på mellem 5,3 og 5,7 kilo CO2 per kvadratmeter
i opførelse. Så har vi et andet byggeri, som er under opførelse lige nu. Det er UN17, som ligger herude på spidsen. Ligger lige her. Som en af de sidste grunde ude på Amager, som ikke er blevet bygget nu. Det er altså under opførelse og blev i sin tid bygget og vundet som en konkurrence, hvor det skulle være 100% træbyggeri, og det er altså bygget op omkring verdensmålene, de 17 verdensmål. Og der blev sat et kæmpe arbejde i gang med at prøve at mappe ud, hvad skulle de her verdensmål ligesom mønte sig ud i, hvordan skulle man tolke dem. De er jo ikke lavet til byggeriet, de er jo lavet til lande. Og så har der været et ønske om en høj DGNB-certificering og også WELL. Samtidig med, at den her frivillige bæredygtighedsklasses krav vil man også gerne have. Så der lå sådan et kæmpe mapping-system og meget stort arbejde på at finde ud af, hvordan konkretiserer man alle de her ønsker og certificeringskrav og mål på en operationel måde. Og ud af det kom jo så virkeligheden, som betød, at man kunne så alligevel ikke af forskellige årsager, blandt andet ret voldsomme prisstigninger på træ, det gjorde så, at man ikke kunne bygge det hele i træ. Så nu er det endt med, at man har, den her er helt i træ, den her over er en betonbyggeri, og det her det er forskellige hybrider. Men der blev lagt et program, hvor man havde forskellige indsatser, hvor materialerne var en af dem, man gerne ville gøre rigtig meget ved. Så her på det indlejrede, så har man jo eksperimenteret i meget høj grad med forskellige former for nyttiggørelse af materialer, nedknust tilslag i nogle trappekerner, og de her forskellige farver, de afhænger så af, hvad det er for noget tilslag, som indgår i betonen på trappekernerne, og de passer sig til de forskellige huses sådan materiale karakter. Indtil videre så er det lykkedes at nedbringe CO2-belastning eller udledning her med ca. 30% i forhold til bygningsreglementets 12 kilo. Og det er jo slet ikke nok, det er vi godt klar over, men der ligger et kæmpe arbejde bagved for at prøve at få det her til at ske. Blandt andet i samarbejde med en virkelig ambitiøs og meget villig entreprenør, Sigge Jensen, som altså simpelthen ligger om aftenen og finder på løsninger til næste dag nogle gange, fordi der er så mange eksperimenterende ting, som end gerne vil prøve af derude. En anden ting, som man også har haft store høje ambitioner med, det har været at anvende de her tegl her, altså som direkte genbrug. Ønsket har været, at man har gjort det i meget højere grad, men det endte med, at man har kunne gøre det her, at tage de her fra en nedrivning, som Sig Jensen allerede havde på et andet projekt. Alupladerne her, det er, der var ønsket også, at det skulle være 100% genbrugt aluminium, som de var lavet af, at man endte med at kunne have noget, en meget høj andel af genanvendelse, og så blev de så malet hos leverandøren. Men vi har jo altså løbet ind i, hvad skal man sige, virkelighedens verden, som både viser, at det er svært at vælge de her produkter, blandt andet fordi der ikke findes ordentlige standarder for, hvad er genanvendt indhold, hvordan skal det opgøres, og så simpelthen, at det er i markedet. En anden ting af det er jo også, altså, hvad er risikoen ved, at altså forsyningssikkerhed, kan de her produkter være der til tiden, sådan så byggepladsen ikke skal stå og være der. Og så er der altså hele samarbejdsrelationen med entreprenøren, som jo man er nødt til at passe på også. Altså de har simpelthen nogle tidsplaner og nogle processer, som man som bygherre også er nødt til at respektere. Så, men altså, vi har høstet rigtig mange erfaringer og er blevet meget, meget klogere på, hvad er det egentlig for en virkelighed, som venter derude, også rent CO2-mæssigt på de her ting. Så har ligget en masse strategier omkring vand, hvor man bruger tagene til at rense, og der er intelligente bruser, som det hedder, og vandhaner, der har nogle høje vandbesparende tiltag i sig. Og der er en lille sø her, som opsamler det her sådan nogenlunde rensede regnvand. Der ligger en stor strategi inden for biodiversitet også. Og så er der altså hele den her sociale fællesskab, som man virkelig prøver at styrke, både med bygningens placering, men også de tiltag, som så kommer efter byggeriet er færdigt. Så det var sådan lidt om det, og jeg har med vilje ikke taget de andre NWIP-projekter med, som I jo sikkert kender med Upcycle Studios og ressourcerækkerne, hvor man virkelig forsøgte at eksperimentere med nogle helt nye måder at bruge upcyclede produkter på. Men NWIP er altså ret interesseret i at finde skalerbare løsninger, også for at udfordre
beslutningstagere. Og vi prøver simpelthen at dele så mange af de erfaringer, også dem, der ikke går så godt med branchen. Jeg har fået de her spørgsmål af to, og det handler jo noget om, hvad er det, der bliver relevant fremadrettet, hvad er det, vi ser, hvad er det for nogle kompetencer, der er behov for. Og der kan man sige, noget af det, jeg har beskæftiget mig meget med her inden for de sidste par år, det er det her omkring robusthed, og hvad det er for en virkelighed, som de her klimaforandringer skaber, uanset om alle udledninger er stoppet i morgen, så er der jo en klimavirkelighed, som byggeriet er nødt til at forholde sig til. Og det bliver sådan lidt prepper-agtigt, det har været sådan lidt alarmist, at der er mange mennesker, der synes. Men uanset hvad, så er vi jo nødt til at forholde os til, hvad sker der, når det bliver varmere, koldere, tørrere, vådere, flere stærke vinde, mere ekstremt vejr. Hvad betyder det? Hvad betyder det i forhold til, at strømmen går? Hvad betyder det i forhold til vores drikkevand? Og selvfølgelig, hvad er alle de afledte effekter i forhold til, at folk begynder at flytte sig? Folk bliver angste, der kan ske mange forskellige ting, der kan komme flere epidemier, når vi bliver flere på kloden. Hvad er det for et byggeri, vi så skal have? Vi kan ikke blive ved med at bygge på den samme måde, når tingene forandrer sig så markant rundt om os. Og der kan man sige, at det kommer jo til at påvirke, altså det her med mere ekstremt vejr, en stigende befolkning, og en, hvad skal man sige, en ret stærk påvirket ressourcekæde og de globale supply chains. Det kommer alt andet lige til at påvirke vores basic living conditions, som vi kalder det, altså ly, vand, mad, sikkerhed, hvad skal vi gå med af tøj, og så alt det, der handler om de sociale kontakter, arbejdsforhold, uddannelse, sundhed. Og for sådan en virksomhed som NREP, jamen der kommer det jo til alt andet lige at påvirke vores forretning og alt muligt andet også selvfølgelig, men altså køb af land, køb af byggeri, køb af ressourcer. Hvad er det for nogle mennesker, der skal bo i det? Har de råd til det? Altså så er der rigtig, rigtig mange store påvirkninger på virksomheden fra de her klimaforretninger. Det synes jeg er utroligt spændende og noget, som jeg også håber, som man rent akademisk vil kaste sig lidt mere ud i. De her risici er jo store risici til hele vores samfund, og de kommer jo så netop til udmønter sig i hvad på vores forretning her, men det er jo i høj grad noget omkring vores lokalsamfund, som jo vil blive altså påvirket af på infrastruktur, det vil blive påvirket på vand, det vil blive påvirket på det her med, at der kommer flere mennesker på mindre areal. De her klimaforandringer vil også påvirke vores bygninger. De vil blive vådere, de vil blive mere oversvømmet, de vil måske blive overophedet i en højere grad, de vil blive koldere. Så det er nogle helt andre påvirkninger, som vi jo ikke har været vant til at designe for. Og for mennesker, jamen, så er det jo alle de afledte usikkerheder og tab her. Kan det være ejendom, det kan være jobtab, det kan være følelsen af sikkerhed. Og der har jeg ikke engang gået ind i at kigge rigtigt, altså det, man kan sige, så er der alle de der, selvfølgelig alle de risici, som det har over for vores planet og vores økosystem og hele vores livssupportsystem. Hvis vi dykker lidt i den her, som handler om vores fundamentale behov, så når vi kigger på overskridelsen af de planetære grænser, så og holder det op imod, hvad er det behovspyramiden ligesom bliver påvirket af der, så kan man sige, at hele bunden her, som jo et eller andet sted har været med til at forårsage overskridelsen af grænserne, den ser ud til at være truet nu. Altså hvis igen man læser IPCC's rapporter, FN's rapporter og en lang række andre videnskabelige rapporter, så når vi bare kigger på for eksempel altså udledninger af kemikalier her og påvirkningen på det, jamen det påvirker jo vores adgang til drikkevand og mad, sund luft osv. osv. En lang række forhold. Og hvis man skal prøve at kigge på, hvad er det så byggeriets, hvad er det, man kan påvirke igennem byggeriet, jamen så er det netop omkring husly og mad og vand og klorkering og vand og eller hvad hedder det, varme og blive afkølet, måske også noget mere, altså det her i forhold til sundhed, som er her nede i bunden. Og hvis vi bare fokuserer på de risici her, så er det her nogle af de ting, som formentlig er nogle af de ting, altså de strategier og tiltag, som man kan
prøve at påvirke for at sikre, at hele den her bund er sikret. Omkring vand og kloakering, jamen, så kan det være, at man skal til at kigge på nogle decentraliserede kloakeringssystemer, sådan så at netop hvis strømmen går, eller hvis der er nogle oversvømmelser et eller andet sted, så kan man stadigvæk komme af med sit vand. Man kan stadigvæk få drikkevand også. I forhold til komponenter og systemer, jamen, det handler om at have så høj en effektivitet på det, men det handler jo også om, at det skal være low-tech på en eller anden måde, sådan så man kan komme til at reparere det. Også måske at få nogle dele til det, som man selv kan udskifte. Så det skal nok ikke være så kompliceret, som det er på vej hen til at blive nu. Så hvordan får vi lavet bygninger, hvor det her kan komme til at ske? Materialer, det skal selvfølgelig være noget, som kan tåle at blive vådt og udtørre. Måske skal vi hen og bygge byggerier, som ikke har gipsvægge i stueetagerne, hvis det er sådan, at der kommer flere og flere oversvømmelser. Men hvordan er det, vi skal bygge og bo, når tingene bliver ekstreme? Og hvordan er det, at vi sikrer, at vi kan være der på de bedst mulige betingelser? Det synes jeg er rigtig spændende. Og så her til sidst, netop den her, som er så interessant, den her novel indsigt, som er en af de virkelig store overskridelser, så handler den jo meget netop om de syntetiske producerede kemikalier, og tungmetaller og mikroplastik. Og der har vi inden for de sidste 7 år i branchen udviklet et materialepas. Det har været NTC og Henning Larsen og Sundhedshus i Sverige, som har drevet det her arbejde med en stor støtte fra resten af branchen. Og det har vi lanceret her i januar og er i gang med at få leverandører til at udfylde den her samling af data, som vi skal bruge til at screene for i de materialer, vi skal til at bruge. Og en af årsagerne, I kan finde det herinde på vores hjemmeside. Det er gratis at bruge, så gå ind og tjek det. Men noget af det, vi skal bruge det til, det er blandt andet taksonomien, EU's taksonomi for bæredygtig finans, hvor der er en lang, jeg har bare taget nogle af kravene med, men den hernede er rigtig, rigtig interessant, fordi der bliver faktisk stillet krav om, at man ikke må have det, der hedder substances of very high concern i nogle byggeprodukter overhovedet. Og derfor har vi jo rigtig store forventninger til, at det blandt andet kan være med til at begrænse nogle af de her overskridelser, de planetære grænser. Der går nok noget tid, før det helt er sket, men det er en kæmpe driver, den her. Og lige nu, der kan vi faktisk ikke bygge noget, der ikke har substances of very high concern i sig. Det er ret trist. Det er en frygtelig ting i forhold til arbejdsmiljø og de brugere, der skal være derinde, til klimaet, men det er jo også et problem, kan man sige, for når man så skal lave forretning ud af det, vi kan ikke få vores byggerier, det der hedder taksonomi-alignet og adgang til attraktiv finans og finansiering, hvis det her ikke er opfyldt. Så der er et kæmpe arbejde, som ligger her. Så i forhold til, hvad der er behov for os fremadrettet i sådan rent kompetencemæssigt, så håber vi også, at på en uddannelse som DTU's masteruddannelse begynder at fokusere lidt mere på, hvordan får man screenet byggeprodukter, hvordan får man arbejdet med dem, og hvordan får vi forberedt vores byggeri til at kunne klare de her fremtidige klimaforandringer, så vi både holder udledningerne ned og påvirkningerne ned, men altså parallelt med det forbereder os på det, der kommer. Det var det, jeg havde med.